I Danmark der tales der meget om indvandringen. Men der tales mest om symptomløsninger, og ikke så meget om, hvor problemet i virkeligheden stammer fra. På Europas grænser der bliver der bygget mure, højere og højere og længere. En ørkesløs indsats for at holde mennesker ude. Mennesker, der migrerer til Europa for at undgå den økonomiske politik, som EU fører i deres hjemlande. Marokkanske fiskere, der leder efter et bedre liv, fordi de ikke kan konkurrere med de danske trawlere, der har fået fiskerirettighederne ud for den nordafrikanske kyst. Bønder, der ikke længere kan konkurrere mod de billige skattefinansierede grøntsager fra EU. Alle er med til at skubbe til immigrationen mod Europa. I Enhedslisten vil vi gerne gøre en forskel, der hvor problemet opstår. Her hos os selv. Enhedslisten drømmer om en verden uden mure og lejre. En verden, hvor handel er retfærdig. En verden uden skævvridende landbrugsstøtte og forurenede farvande. En verden, hvor alle bidrager. I Danmark er de løsninger, der bliver foreslået, oftere og oftere symbolpolitik. Så stem på Enhedslisten til Europaparlamentsvalget og vær med til at gøre en forskel, der hvor det virkelig betyder noget.